Bum, så starter vi igen. Bitches. Godt. Lad os lige gå herud og få noget sådan forsyning og noget kul. Det kunne faktisk være meget rart. Ej, den er mand, der. Jeg kan bare ikke lide den. Det er bare lige hvad jeg ikke kan lide. For helvede, gå nu væk. Åh, jeg hader gravel. Hvis der kommer noget lort lige her. Fuck, jeg skriger. Undskyld, jeg lige er meget stille lige nu, men jeg er virkelig bare bange for, at der lige pludselig kommer et eller andet lort. Så derfor koncentrerer jeg mig rigtig meget om at holde øje med lyden fra monstrene, og så... Og sådan lidt... Sådan lidt af hvad? Godt. Fuck, hvad fanden i helvede er det? Noget af det er så... Creepy, man. Der er ikke noget heroppe. Godt, skulle vi gå hen derimod, hvor jeg fandt det der lapis lazuli, og så se, om der er mere. Fordi som I alle sammen ved, så kan jeg godt lide lapis lazuli. Hvor er det henne, jeg fandt det? Det er i hvert fald ikke herinde, for jeg har ikke sat torches. Der er jeg nu. Sæt lige lidt torches i stedet her. Ej, nej, gå væk! Fuck it! Tak. Der. Så kan det ikke komme ned til mig. Hvorfor er der så meget? Hvorfor den er min så stor, mand? Det er helt uoverskueligt, hvor fanden man skal kigge hen. Der er en redstone. Og lidt læk. Cool. Jeg tror lige jeg laver mig nogle flere torches.
Sådan der. Så er der flere torches. Det kræfter mig sådan, hvad jeg er her, mand. Hej. Dø, din bøsabe. Jeg ved med, at du har været bøs i dit tidligere liv. Der er madpause, vedkop. Jeg har lige spist. Jeg skal lige komme oven på det, jeg har spist. Der er madpause. Nu er jeg også helt sikker på, hvor jeg er. Ej, jeg aner ikke, hvor jeg er. Kæft, en stor min. Nå, det var sgu ikke den her vej. Fuck them iron, man. Ja, ja, ja. Så kører vi sgu. Ah, fuck! Jeg vidste, jeg vidste. Der er madpause. Der er madpause. Slap af. Der er madpause. Lille æbe. Lapis lazuli. Fuck. Hvor fejl. Nej, nej, nej. Op, op, op. Dort! Ah! Nej, hvordan kunne det ske? Pis, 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 pis. Fucking lort, man. Nej, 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 nej. Fuck, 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 fuck. Ah! Pis. Fuck. Lort. Søgurk. Fuck. Hvor noget lort, mand. Fuck, hvor var det nederen, det der? Jeg mistede alt mit iron. Pis. Og alt mit mad. Fuck. Lord, man. Ja, det bliver desværre lige en kort optagelse i dag. Jeg slutter ikke endnu. Men jeg vil lige ud og finde mig en hund. Man. Fuck. Pff. Fuck dig, din buske. Der røg alt mit guld, alt mit jern, alt mit lort, alt mit pis, alt mit mad, alt mit træ. Alt ting røg i helvede. Hvordan er med en hund? Skal man give dem et ben først? Eller er det kødet, man skal give dem først?
Nu har den bare, at jeg vil være min ven, fordi nu giver jeg den min sidste mad. Men nu tager jeg lige noget mad her. Stå nu stille for helvede. Jeg gider fandme ikke ned i den mig lidt mere. Pisser lort. Jeg skulle lige ned for at tage lidt lasuli der, så ville jeg lige... Piss. Fuck, du er træls. Fuck, en nederen episode. Jeg håber fandme, I har det godt derude. Jeg håber, I nyder min let's play her. For det gør jeg godt nok ikke da. Ej, hvor nederen. Ej, hvor træls. Dø, kylling. Jeg var sur. Men det hjælper ikke noget at være sur. For sket, det er bare et spil, men piss og lort. Kom nu med noget læder, så jeg kan få mig en armor. Ikke? Hvor fuck er de henne? Hvad sker der? Jeg bliver lyst til at disappear den bare. Jamen, man kan i hvert fald finde ud af, hvad det er for en, fordi det er den, der spjalter og valter rundt som sådan en sindssyg agurk. Fuck nu. Kom nu videre i dit liv, ikke også? Nej, tak du. Jeg skal sgu ikke have flere miner lige nu. Fucking piss og fucking lort. Spypuls. Fuck noget røv. Nu gider mit tastatur kraftedme heller ikke virke, mand. Det er jo kylling. Arh, nu kommer den der Toshiba monitor igen. Den kommer hver eneste gang jeg spiller. Stop nu. Sut nu økse. Tak. Jamen hvorfor gider det ikke dø? Det vil jeg ikke lide, når jeg bliver sur. Fordi så er alt andet bare noget lort. Hvis en ting er lort, så er alt andet også lort. Fantastisk. Det kan jeg ikke lide, når jeg bliver sur. Dø nu, kor. Ja tak. Åh, den gav mig også noget læder, det var fandme dejligt. Det er gris. Fucking svin. Gør nu! Hvorfor skal jeg så meget til, før de dør? Ja, den village der, var den ikke her i nærheden af? Dø nu! Med det freaking vand der. Jeg har kraftet med mange formand. Undskyld. Det er pustet ind i mikrofonen. Det er ikke her.
Nu er jeg på vej hjem af, og så når jeg, at jeg finder mit hjem igen, så er det slut for den her optagelse. Så ved jeg det. Fuck! Au. Hvorfor fanden begyndte jeg at lave sådan nogle verdener der? Ja, det var godt nok dumt, synes jeg. Jeg går nok meget langt hjemmefra nu. Åh, her er køer og alt muligt. Det var paradise det her. Jeg skulle sætte den ro. Dø nu, ko mand. Jeg skal svært, så jeg kan nakke dem ordentligt. Dø! Tak. Ja tak. Skal jeg bare lige op der, hvor jeg falder ned i vandet. Jeg passer bare at falde ned på jorden. Som jeg ved der. Det er ikke så fedt. Og alle mine torches mistede jeg også. Så, som jeg sagde, når jeg nåede hjem, så var det slut på optagelsen, så det er ved at være slut nu. Så kan I have det godt, til vi ses næste gang. Hej hej.